Ja, det er Peter. Hej Peter, det er Pau fra Frederikssund Kommune. God dag, Pau. Goddag, du har besøgt dem 3 gange i dag, kan jeg både se og lytte mig til. Ja. Ja, men altså, en gang imellem har vi jo møder. Ja, det kender jeg ikke noget til, fordi jeg er førtidspensionist, så nej. Lidt gas og lidt jokes skal der vel ind der. Men det var mere den der tone, du ligger i, at man ikke tager telefonen. Altså, det er meget, meget sjældent, at jeg tager telefonen, når man ringer. Fordi at min kalender er fyldt med møder, men jeg prøver at ringe tilbage. Jamen, men, jamen det kan jeg godt se, at taget ud fra kontekst, så har det ikke været behageligt for dig, og det er jeg godt klar over. Men det har jeg faktisk ikke tænkt mig undskyld for. Og derudover så håber jeg, det er i orden med dig med at optage rent faktisk den her samtale, bare for dokumentation. Så. Det er fint. Godt. Men det der jo er i det, ikke også, det er jo sådan set, at Trine og Birgit har åbenbart udmeldt til medarbejderne at her på Skibbyhøj, at de jo kun må kommunikere med mig via sms. Og jeg har jo rent faktisk også bedt om besøg hernede på Solvej. Enten så bliver det sådan set ikke, hvad skal man sige, kommenteret, reageret på, eller også sådan, at det kan ikke lade sig gøre. Og jeg har ikke fået en grund for det, Pau. Det er ikke forsvarligt rent pædagogisk, og det er barnligt, og det er psykisk terror, og det er nedværdigende, ikke? Det gider jeg ikke finde mig i. Det må du godt stoppe lige nu. Ja. På en af dine telefonbeskeder siger du til mig, at jeg nok kender sagen. Det er korrekt, jeg kender den i meget, meget begrænset omfang. Jeg kender den lille fli, der handler om den her kat. Jamen, det er jo fordi de sådan set ikke kunne, undskyld jeg afbryder, men det er, jamen, det er bare fordi, så kan vi hurtigere få det igennem os, fordi jeg ved godt, at det er den kat der, men det er mere fordi, at det var jo, at de ikke kunne finde ud af at skabe de her faste rammer for mig, som de har lovet, da de underskrev den kontrakt med Købskov Kommune. Ikke? Altså, blandt andet så har de været 3 måneder om, at de fleste medarbejdere fandt ud af, at jeg skulle have med hernede, ikke også? Og der var det en, der havde kammet over for mig, blandt andet med det. Det var en weekend der, så ventede til klokken 19 om aftenen, fordi ja, i weekenden er det så klokken 18, vi fik hvor det var varm mad. Så ventede til klokken 19, så skrev jeg så, hvad får jeg mad? Og så er der en eller anden forvirret medarbejder, Kai, der sådan ringer, hvad skal du have mad med? Ja, prøv at læse det der kura, eller hvad fanden det nu snart hedder, ikke også? Mm. Og så når upse-dupse, så får jeg sådan nogle lidt sørgelige rester. 2 uger efter, altså, så får jeg så ikke noget mad med igen, og så ringer jeg så, og så er det så sjovt nok, Kai, igen. Altså, det er eddermame inkompetent intern kommunikation. Slutbrud. Det skal ikke tage 3 måneder for sådan en aftale igennem, når den på det tidspunkt var lavet med Jesper og Lotte, vel? Og derudover, Jesper og Lotte, ikke også, de har jo overtrådt GDPR, som jeg sådan set også har gjort borgmesteren i jeres kommune bemærket, er bekendt med, ikke også? Fordi Lotte, hun har jo sådan set, hun er ikke kontaktperson for mig per 21. marts 2021. Og alligevel så står, fordi det har jeg sådan set skrevet til hende, Jesper, ledelsen, og også, altså i en mail, og Lotte har også skrevet tilbage til mig, jamen det er ikke tak Peter, det er noteret, eller whatever, noget af den stil der, at jamen, det er hun ikke mere kontaktperson for mig. Alligevel så står hun så på den statusrapport, som også er fyldt med opdigtede ting og fejlagtig information, der står hun som kontaktperson der, den er dateret 10. juni, og derudover så står der også i den, statusrapport, at jeg har haft en online samtale med en psykiater 9. juni. Det må hun ikke vide. Og sjovt nok, så står Jesper, og hvad hedder det, eller så står Jesper også derpå som kontaktperson, det var han også på det tidspunkt. Men når han sidder og klandrer min person på den måde, det gider sådan set ikke finde mig i. Så står Anne-Katrine der også, Trine, som hun jo går under, forstander, og så står Birgit der jo også, afdelingssted, ikke også. Så Lotte har overtrådt GDPR, og hun er sådan set blevet hjulpet med det af Jesper og Anne-Katrine og Birgit, ikke? Og om det er fordi, at de ikke er vant til at blive holdt til ansvar, eller ej, det er sådan set, de er glade med, fordi de har overtrådt loven slutbrudt, og nu vælger de så at isolere mig, og de ved godt, at jeg ikke har nogen kontakt til familie, venner og bekendte, og alligevel så begrunder de ingen gang, hvorfor de ikke gider, og hvorfor de har udstedt det her til medarbejderne, og medarbejderne leger bare, jeg ikke fandt de her gang i, men om de sådan tror, at jeg kan tankelæse, hvorfor det er, jeg ikke må få besøg, altså. Altså, jeg kan sidde og have en mulig teori om det, men der er ingen, der klart har meldt det ud til mig. Det er ikke forsvarligt rent pædagogisk. Så
Nå, men lad os lige spole lidt tilbage. Du siger, at du mangler en tilbagemelding på, hvorfor personalet kun må kommunikere på sms med dig. Nej, jeg mangler ikke nogen tilbagemelding. Når man som ledelse melder det ud... Eller er det en begrundelse, du mangler, ikke? Jo, fordi jeg skal kraftedeme ikke løbe rundt og bede om en begrundelse eller noget som helst, og derudover, Pau, ikke? Jeg skal ikke have nogen begrundelse for det. Det skal bare ikke ske. De skal ikke isolere mig. Det er det, hvor jeg vil hen, ikke? Okay. Ja. Men okay. at de heller ikke engang har givet begrundet, ikke også? Det er jo sygt barnligt. Men det med, at de har valgt at isolere mig, det er jo pædagogisk uforsvarligt. Fuldstændig. De har isoleret mig fuldstændig. Jeg har ingen social, og derudover så er heller ikke noget mad hernede, Pau. Jeg har ikke fået noget mad siden i mors. Og det var så en halv kop havregryn og sådan noget. Ja, sådan, og så en kop vand, og så tænker jeg godt, du ved, det bliver så havregryn. Men jeg har ikke fået mere siden i mors, og jeg har ikke kunne få min retalin siden i fredags, fordi jeg har fået fejlinformation via gartneren om, at jamen, Frederikssund Kommune, de trækker ikke noget madbudget her den her måned. Og det gjorde de så alligevel. Og når jeg så prøver at nævne det for hende, så giver hun overhovedet ikke tage det op, fordi det er bare, så bliver det slet ikke nævnt. Altså al den her segmentering og den her barnlige adfærd, jeg synes, det er så ansvarsløst, og det falder jo tilbage på dig og på Frederikssund Kommune, ikke? At der ikke bliver, at de ikke bliver holdt ordentligt i, ja, ansvarlige for at bryde loven og så videre, ikke også? Ja. Så. Og hvor meget af det her har du gjort dem opmærksom på? Jamen, det har jeg gjort mig opmærksom alt sammen på. Jeg har jo snakket med ja, jeg har jo sådan set også meldt dem til politiet for at bryde på GDPR og mændene ja. Også. Så du har anmeldt dem for brud på GDPR? Ja, selvfølgelig har jeg sgu da det. Hvis de opbryder loven, og der ikke er nogen, der, ja. Har de gjort noget? Hvad tænker du? For bevis eller modbevis eller... Nej, men de har ikke gjort en skid. Og så kan de så sidde og skæve sig over, at jeg ikke ønsker kontakt med dem. Men altså ledelsen ikke også. Men altså, man kunne skrive en mail, man kunne skrive i e-boks, man kunne gøre mange ting. Man kunne bede sine medarbejdere om at få en besked igennem. Man kunne gøre et eller andet, ikke også. Man kunne vise en interesse i rent faktisk, at jeg er et menneske, og de er rent faktisk at det, de lever af, så at sige. Ikke? Jeg har klart haft kommunikeret ud for nogle måneder siden, at jeg ikke gider have noget ved de to at gøre, og jeg rent faktisk også, og de har tvunget mig til at underkende den autoritet, de har som afdelingsleder og forstander, ikke? Så de stadig fisser rundt og laver alt det der halløj, og ikke tage hånd om det, og bare lade det eskalere. Det er jo så uprofessionelt, ikke? De lader det eskalere i stedet for ligesom deskalere det, eller hvad fanden det sådan hedder, ikke også? Altså... det er uansvarligt, og ja, igen, pædagogisk uforsvarligt. Yeah. Ja. Så, og jamen, jeg har også snakket med TV2 Løje. De lyder da vældig interesseret i, at jeg bare kan isoleres og køres på uden nogen grund, ikke? Ja. Yeah. Så jeg vil da, jeg kunne da meget godt tænke mig, at du egentlig taget nok lige for Frederikssund Kommunes skyld, men det må du selv, om du har lyst til at tage det på den måde eller ej. For dem fjernet herfra, for det er det der lort, der de her gange, ikke også? Det ødelægger skib i højeste omdømme, ikke også? Og hvis det skulle komme så vidt, at det her bosted bliver lukket, ikke? Jamen altså, hvor fanden skal medarbejderne så finde arbejde hen? Når du arbejder på skib i høj, nå okay, ved du, så får du ikke job her, fordi du kan ikke finde at tage dig af mennesker, vel? Der er mange ting, der kommer ud af de her bølger, den der ledelse er så pisse ligeglad med, ja, med dem selv og med deres medarbejdere og beboerne, fordi, jamen, det er den adfærd, de udviser. Ja. Altså sådan en helt generelle opfattelse af Skib i Høj, ledelsen og medarbejderne er en anden end den, du har. Så lige den her samtale, tror jeg mest, jeg forholder mig til det, du nævner, at der er udfordringen. Altså fejlkommunikation omkring mad eller ikke mad, noget omkring den manglende ritalin, og så din opfattelse af, at de isolerer. Det er jo det, jeg vil prøve at drøfte lidt med dem dernede. Der er ikke noget forhold sig til, og jeg er ligeglad med, hvordan du kender dem. Det undskyld mig, ja. Men for at sige det så mildt som jeg kan, det rager mig. Det er sådan her, realiteterne er, og jeg har meldt dem til politiet. Jeg siger sådan set bare, nej. Det skal du også forholde til, jeg må gerne rage dig. Jeg er bare helt ærlig, når jeg siger noget til dig. Jamen, det, men alligevel, så kan jeg også godt høre i dig, når du siger, jamen, du kender dem fra en anden, så tager du det ikke en skide alvorligt, hvad jeg siger til dig. Du vil gerne have, at det lyder som om, at du tager det alvorligt, men det gør du ikke. Og det synes jeg bare er igen uprofessionelt. Og altså,
at du kender dem fra en anden synsvinkel. Hvorfor skulle det ind i samtalen overhovedet? Det skulle der nogen noget. Altså, det eneste, det handler om, det er borgeren. Det handler ikke om, hvordan du kender dine medarbejdere her. Det, du fortæller mig, Peter, det er jo din oplevelse af det. Jeg har jo min oplevelse, som er baseret på hundredvis af borgere, der har været igennem den høb dernede. Altså, så ja, borgere, der ikke er nær så stærke som mig, og så kan man ikke komme med nogen, der mig i problemet, ikke? Jeg underkender slet ikke dine oplevelser, men det må du... Altså, det må ej, du det gør du jo, når du siger det der. Jamen, du har haft 100 beboere igennem, og jada. Du bruger ikke ordet, at du underkender det, men når du siger det på den måde, ikke? Så lad os lige blive enige om, jeg er ganske udmærket intellektuelt med. Du skal ikke begynde at tale ned til mig, det gider ikke finde mig. Slut. Så det du gør nu, det er, at du hører på mig, og så hører du på borgeren. Jeg vil så meget skide dit stykke, hvordan du kender Trine, hvordan du kender Birgit, hvordan du kender alle de medarbejdere. Det rager mig. Det er mig, der betyder noget. Ikke dine medarbejdere. Slut. Og hvis de ikke kan finde ud af at være ansvarlige og rent faktisk overholde lovgivning, og du sidder og... Ved du hvad, så implementerer du sådan set bare Frederikssund Kommune endnu mere. Og jeg har også oplyst om, at jeg har optaget den her samtale. Så du kan godt se, at det er fucking noget lort det her for dig nu, ikke? At du sidder ind til at forsvare de der tosser, ikke? Så ved du hvad, jeg kunne rigtig godt tænke mig, at du får fjernet de der idioter, inden jeg begynder at køre sag mod jer, ikke? Det vil være sådan noget fucking noget rigtig lort for jer, ikke? Se tingene, som det er. Se realiteterne og anerkende mit intellekt. Jeg gider ikke det her pis at løbe rundt og diskutere med jer, som om jeg er et barn, vel? Hold op med lort. Jamen, jeg opfatter dig ikke som et barn. Jo, du gør. Du sidder og underkender mig, og så sidder du kraftigt med at påstå, at du ikke underkender mig. Jeg kan sagtens læse mellem linjerne. Hold op med det der lige nu. Jeg gider ikke. Ja. Du beder mig om at få fjernet nogle ledere. Der er bare lidt til at sige til dig, det er ikke sådan, jeg agerer som leder i den her forvaltning. Sådan som jeg agerer som leder i forhold til dig og dine oplevelser, det er, at jeg selvfølgelig forholder mig til dem, forholder lederne til dem, og ser, om vi kan finde en løsning, hvor vi kan nå hinanden. Hvis du vil lægge sag an, eller lov eller andet, så er det jo helt også dig. Det kan jeg jo ikke bestemme. Nej, det kan du nemlig ikke, men du kan rent faktisk tage ansvar for, at de fucker op med min psyke. Ikke? Det kan du gøre, i stedet for rent faktisk bare, at det går endnu mere galt. Ikke? Prøv at høre, det er sådan set også derfor, jeg siger til dig, at jeg gerne vil have dialog med dem dernede om det. Det handler ikke om dialog. Det handler om at fjerne nogle mennesker, der ikke synes, at GDPR ikke er vigtigt. Hvis dine medarbejdere overtræder loven, ikke, og jeg har informeret dig om det, ikke også, ved du hvad, så synes jeg egentlig, at du har pligt til at i hvert fald kigge på det, når jeg siger det til dig, og jeg har sådan set også sendt det til jer til borgmesteren, og ting, jeg sagde, ikke også, alt det der med statusrapport og sådan nogle ting, jeg sagde, jeg har decideret beskrevet meget præcist, hvor det er, de bryder loven. Og du sidder så og siger, du vil i dialog med nogen, der overtræder loven. Du vil i dialog med forbrydere. Det er det, du siger. Det giver ikke mening. Og du siger, du ikke vil fjerne dem. Det giver ikke mening. Det lugter mere, at du gerne vil forsvare dem. Men det kan du også fint gøre, fordi jeg har beviserne. Det, jeg siger til dig, og det kan du jo selv spole tilbage på den her lydoptagelse på, hvis du opstår. Det er, at jeg spørger, hvad er der sket hvad er der sket i sagen om brudet på GDPR? Det er sådan set, det spørger jeg dog ikke, fordi jeg er ligeglad. Jeg spørger dog, fordi jeg godt vil høre, om der er sket noget, om lederen har gjort noget. Og hvis de ikke har gjort noget, så skal jeg drøfte med lederen, hvorfor har de dog ikke gjort det? Altså, de har ingenting gjort. De har ikke andet end at køre mig ned, og de har sådan set også været 3 måneder om at fjerne den løse hund, der så har løbet rundt her på skib i højst grund, som jo kommunens grund, ikke? Men det er jo okay. også bare ligegyldigt, ikke? Ja, det ved jeg ikke, om det er. Nej, det er det nemlig ikke. Det synes jeg jo ikke, men igen, altså det... Nu bliver det så også bare nemt i den der statusrapport med hensyn til, at jamen, hunden, der render rundt i haven. Okay, det bliver ikke nævnt, det er min have. Det bliver ikke nævnt, det ikke er en hund, der ikke har noget med skib i høj at gøre. Det bliver ikke nævnt, det er derfor en løs hund. Og det er sådan nogle ting, der bare fuldstændig bliver... Og de nævner sjovt nok heller ikke, at jamen, grunden til, at jeg blev sur over, at der ikke var nogen psykolog tilknyttet til Skib i Høj, der flyttede hertil, at det var fordi, det var blevet lovet af min sagsbehandler, vel? Og lige nu, der står jeg så og først kan snakke med en psykolog her 19. august, ikke? Jeg har fæsen rundt så ned på en tvindskole siden september sidste år, ikke også? Så det vil sige, at jeg står og skulle vente, jeg står indtil videre, skal jeg vente stadigvæk alt i alt 11 måneder på at snakke med en psykolog, ikke? Så...
Og det der med, at det der internet og ting og sager, det er sådan set også fejlagtigt. Derudover så er det meningsbetonet, fordi når så Peter kan klare sig, hvad fanden ved 50-årige om internet, og hvad fanden der er nok til nogen? Det er der ingen, der ved en skid om. Altså, ja. Så ved du hvad, altså det der meningsbetonet, pis og fejl information om mindet og så videre, ikke også? Det, og med mindet, så mener jeg egentlig taget, at jamen, de påstår, de skriver både, at de ikke har haft kontakt til mig, men alligevel så ved de om, hvad mine rutiner er her i huset, ikke? Jo. Jamen, det giver ikke mening, vel? Det er jo opdigtet, og dermed så er det mindet i en statusrapport, ikke? Fordi det er jo juridisk dokument, ikke? Og det har Trine skrevet under på, eller Trines navn er i hvert fald på, og så er det jo sendt til kommunen, så derfor så betragter jeg det som en underskrivning, og det samme med Birgit, Jesper og Lotte, som ikke er min kontaktperson, ikke? Så der er mindet, og der er sådan set også brud på GDPR, ikke? Så altså, ja. Så det der med, hvad du kender dem for, hvad du ikke kender dem for, ikke? Jamen altså, det kunne være måske, det er sådan set en, jeg sagde imod, de så har prøvet at snyde dig på, eller et eller andet, du ved, og sådan lige, fordi nu kender vi ham, og så er det fint nok, og så kan vi gøre sådan og sådan og sådan, og så ser han det ikke, eller whatever. Altså, når man begynder at kende folk for godt, og når man begynder at kende hinanden for godt, så kan man løbe om hjørner med hinanden, når man vil det, eller ej, og sådan er det. Det er jo enig med dig i, at det kan man, ja. Ja, og det, jeg ved ikke, om det er det, der er sket her, men i hvert fald, så har de brugt loven flere gange med hensyn til mig. Så derfor så er jeg selvfølgelig bekymret for, med de hundredvis af borgere, I har haft igennem, hvor meget de måske ikke har været nedbrudt, og de har taget ikke at turde gøre noget, fordi jamen altså, skib i høj kan gøre, for det passer dem med borgerne, ikke også? Borgerne betyder ikke noget. Mm. Ja, ja, ja. Det er som sagt ikke mit indtryk, at det er sådan, det står fat på skib i høj. Men jeg hører, hvad du siger, og det er ikke, fordi jeg underkender heller ikke, det du siger, men sådan helt generelt er det ikke mit indtryk, at det er det, der sker dernede. Nej, det kan jeg så fortælle dig, jeg kan fortælle dig, jeg har beviserne for det, jeg har sendt det til, og jeg har sådan set også meldt det til politiet, ikke? Så, og tilsynet har snakket med, og min egen kommune har snakket med om det, ikke? Ja. Der er ikke rigtig nogen, der er skide imponeret over jeres indsats, og igen, Så får vi jo sikkert, dem til at prøve at kigge det efter, går jeg ud fra. Altså, det vil det, politiet gør, når man melder noget til politiet. Så undersøger de vel sagen, og finder ud af, om der er noget i den, ikke? Mm, det gør de. Det ved du hvad, jeg kan godt høre, at jeg har spildt min tid på at snakke med dig, fordi du engagerer dig ikke rigtig i samtalen, og det, jamen, det er ikke fordi, du underkender mig, men igen, og så slutter du så videre i den sætning der med, jamen, det er ikke sådan, du kender dem, altså du gider ikke at høre, hvad jeg siger. Du hører, hvad jeg siger, men nej, du hører, hvad jeg siger, og så kommer du på den anden side. Fordi du forholder dig hele tiden til, det er ikke sådan, du kender dem, det er ikke sådan, du kender dem, det er ikke sådan, du kender dem, det er ikke sådan, du kender dem. Men hver gang du kommer med en meget kan man sige, definitivt angreb, der handler om, at de bare skal fyres eller smides ud, eller hvad det er for et begreb, du siger fjernes, så prøver jeg bare at sige, at det er ikke den handling, der står først i min bog. Den handling, der står først i min bog, er at finde ud af, hvad der er op og ned i din sag. Og nu hører jeg din version her. Det er som sagt første gang, jeg hører det. Mm. Jeg har ikke hørt deres version, fordi jeg har ikke drøftet din sag med dem på noget tidspunkt. Fordi den har kørt i et andet regi. Mm. Det eneste, jeg som sagt har været involveret i, det var omkring kompensation i form af den her kasse. Mm. Og der har jeg fået juristen til at undersøge, så sådan noget kan vi ikke. Selv hvis vi vil. Og det, jeg siger til dig nu, det er, at jeg vil selvfølgelig finde ud af, hvad det er for noget omkring den fejlkommunikation, der i hvert fald er omkring det her mad, medicingivning, og så den her strategi omkring at isolere dig. Altså, hvad er det egentlig, det bygger den på? Så vil jeg selvfølgelig høre lidt omkring GDPR. Altså, hvad er den konkrete episode, og hvad er det for en brud, der påstås at være sket? Og hvis der er sket nogle brud, har man så anmeldt det til datatilsynet, eller har man det ikke? Det er bare for at sige, det er det, jeg har fået ud af samtalen, eller det, som jeg skriver et telefonnotat på, når vi ligger på om lidt. Det er sådan, jeg arbejder også, og det kan man jo synes er godt eller skidt, men det er sådan, jeg gør. Det er fint, at du arbejder sådan, og grunden til, at jeg reagerer så livligt aggressivt, du må bruge hvad ord du vil, fordi jeg tænker nok heller ikke, det er så ubehageligt, men det er nok netop, hvad det er for dig.
og snakke med mig. Nej, det er ikke ubehageligt for mig at tale med dig, men jeg vil synes, jeg er ubehageligt at snakke med dig. Jeg vil synes, jeg er ubehageligt at snakke med dig. Jeg synes, det ubehageligt ligger i, at du har haft den oplevelse, og den sidder så hårdt i dig, det er det, jeg synes er ubehageligt i samtalen. Ja. Jeg krummer at høre de ord. Det har jeg ikke noget problem med, men jeg synes, det er ubehageligt at høre, at du har haft en oplevelse, der har været så dårlig. Altså. Og udover det ikke også, at jeg rent faktisk er den, der kan... Ja, det påtog jeg mig så, men jeg tog rent faktisk og henvendte mig til nogle unge mennesker, der så åbenbart havde noget tilknytning ned til nødbakken, ikke? Eller hvad fanden det hedder, den der surrogatfængsling der, som så havde larmet op på, så gik vi højst grund om aftenen i en weekend, mener det var sådan en times tid, så tænkte jeg, det der giver kraften, jeg kan høre mere på, for de gik rundt over i gardneriet der, og så bad jeg dem om hvad var tilknytningen til skib, og hvad er det for noget? Jamen, farvel, moin moin, og sådan noget der. Og jeg havde sådan set bare tænkt, at de havde siddet over på en bænk derovre ved snedkeriet, værkstedet, det gamle bilhavøj. Men der er så rent faktisk har fået de her tosser væk, som er godt i bagtankens skab, kan se, om de har været oppe at køre på et eller andet der. Men der så kommer det over der, der finder jeg så rester af jøgnfremstilling, altså poser og alt muligt halløj der, og sådan nogle jøgnfilter og ting og sager, hvilket jeg dokumenterer med billeder og ting og sager. Og så ringer jeg så til en af de her skib i højnumre her, og så må jeg jo så være voksen, da jeg så finder ud af, at det er Lotte, der tager den, fordi jeg gider sådan set ikke snakke med Lotte, men igen, altså, jeg har nogle rester efter noget stofmisbrug, der ligger her, så tænker jeg, så må jeg være voksen og bide det sure æble, så at sige. Og så siger hun ikke lige gider at komme herned, fordi der ligger sgu lige nogle ting, og så hun ikke lige må kan samle det op. Og så tager hun så de her poser op her, og jeg har ikke rørt ved dem. Og så, det lugter chal eller pot, eller fandt det, hvad hun sagde. Og så siger jeg, så ved du hvad, I må gerne få de her billeder, jeg har taget, og nogle kopier af det. Jamen, det skal Trine have så. Og siden har jeg ikke hørt en skid fra det heller, vel? Okay. Så jeg synes godt nok, det er meget useriøst det her, at jeg så kan... Altså, jeg påtog mig selv, der er ikke nogen update mig om det, men igen, at de unge mennesker kan fise rundt og larme på Skibhøjs område, og der er ikke nogen, der tænker, hvad fanden laver de idioter der, ikke? De har ikke noget tillidsforhold, hvad fanden laver de her, ikke? Og så jeg så kan finde ud af, at de sidder og røget has på Skibhøjs område, når vi nok har nogle unge her, der måske heller ikke lige er det bedste for dem, ikke? Jamen, altså, så jeg synes lidt, og altså, du må da også gerne få de billeder, altså, det kan du sådan set godt tilbyde dig, men jeg tænker ikke, der er sket en skid ved det der heller, altså, det er sådan lidt, fordi der er ikke nogen, der har sagt, jamen Peter, vi vil faktisk gerne have de billeder, så vi lige kan se, hvad fanden der er foregået. Det er nej. Så. Er det jo billederne af forskellige hvad? Nå, men det er jo altså, hvis jeg havde vidst, at de her unge sad og røg det der, så havde jeg selvfølgelig optaget, at jeg bad mig om at forsvinde. Fordi, altså, fordi det er jo privat, hvad hedder det, offentligt privat område, det her, så det er ret til, altså de, sådan er det. Men jeg desværre... Jeg tænker mere, hvor CSSP hold kunne have kommet, måske. Ja, det er desværre. Jamen, altså, jeg ringede til Lotte og tænkte, at det der. Men altså, så var det... Og så samlede hun det så op og tænkte, at men altså, hvor fanden skal jeg så vide fra, at jeg skal ringe til CSSP, og så tænkte jeg, og det ene og det andet, ikke også? Og de her skib i højde, ikke bare sådan lige få fat i de her unge, som var fuldstændig op at køre. Det var sådan en 6-8 unge der med anden etnisk herkommen dansk. Altså, det er kraftigt, man skal fandme ikke træde nogen ord til anden om der jo. Altså, så de var jo helt op at køre det der. Og jeg skulle kraftedeme ikke komme nærmere dem og sådan sige, det er fint møgn og sådan noget der. Altså, og der så heller ikke var nogen, der så opdagede, at der var sådan en konfrontation der med, at jeg bare bad dem om, at I må godt gå nogle møgn og sådan noget, også? Men det synes jeg også er mangel på observansevne, så at sige, ikke? Altså, for en ting er, at de der unge løber rundt og skriger og slås på skib i højs område, ikke? Og hvad fanden de spiller smart og gør, hvad unge nu ellers gør, og ryger has og whatever, og har noget tilknytning til skib i høj, fordi vi har en ven dernede i fængslet. Ja, altså, fik det er surrogatfængsel. Jamen altså, at de så heller ikke opdager det, og kommer ud og siger, hvad foregår der her, ikke også? Men bare holder sig væk, ikke? Så kan vi være enige om, at den der måde, du kender skib i høj på, og du har, den er måske ikke helt så retvisende, hvis det er, hvad jeg påstår er sket. Hvis hvad jeg påstår er sket. Jeg siger ikke, at du er enig i hvad jeg, fordi som du lidt siger det, altså hvad jeg fortæller, det er min version og min sandhed.
Så det er en påstand, jeg kommer på, kommer med, hvis en ret kan tage at sige, en retslig instans, en domstol, ville sige, jamen, det her, det er sådan set, jamen, det er bevist ud over alt sandsynligt tvivl. Hvis det var sådan, det var, kunne vi så måske blive enige om, at det skulle nok ikke lige helt sådan, du det billede, du har, Skib i Høj. Men er det nogenlunde... Mit billede af Skib i Høj handler om, hvordan de tager sig af de unge mennesker, der bor der i en periode. Det, du nævner her omkring nogle unge mennesker, der sidder og tager stoffer eller ryger has på området, det er alvorligt nok. Men det er jo ikke det, jeg taler om, når jeg taler om et billede om Skib i Høj. Så er det jo mere Skib i Høj som et sted. Jo, men at jeg skal jage dem væk, og de har siddet der i en times tid også, og der ikke er nogen, der reagerer på, når jeg rent faktisk beder dem om at gå langs gartneriet, ikke også, ikke? Altså, så hvordan de har det, hvordan de bor der, de unge mennesker, og ting og sager, jada. Altså, allerede der, så det er jo heller ikke, altså, det er jo, altså, hvis ikke de kan finde ud af at beskytte de unge mennesker mod mennesker, der sidder og ryger has, som ingen tilknytning har med Skib i Høj, Skib i Højs område, ikke også? Så kan jeg ikke se, at de indtaget kan tage vare på unge mennesker, der, om hvor kort eller lang tid de bor her. Altså, det er sådan set, det er det, der er min point. Ikke? Ja, men pointen er noteret. Mm. Jeg forstår sådan set også godt, hvor du er hen med den. Peter, jeg kommer til lige at ringe af, fordi jeg har et møde her, der skulle have startet for 10 minutter siden. Men jeg kommer lige til at tage en snak med ledelsen, og så vender jeg tilbage på det her nummer. Ja, det må du meget gerne. Kan vi aftale det? Jo, forresten, som sagt, jeg har ikke rigtig noget mad, eller ikke rigtig noget mad. Jeg har ikke noget mad overhovedet, så jeg skal være lidt smart sult, ikke? Jo, men jeg skal nok prøve at gøre dem opmærksom på det i hvert fald. Ja, det er godt. Jeg takker for din tid, og så undskyld jer for eventuelle ubehageligheder, du har måttet opleve med den her samtale. Der var ikke noget ubehageligt i det for mig, udover at høre, at du har haft det skidt. Så det er fint. Tak. Det er godt. Moin. Hej.